Jeg ved ikke, jeg overgår sig engelsk, jeg lige snakker engelsk. Hey. Så er vi her igen. Det er veldig blevet nemmere det her, fordi nu er jeg lige blevet... Nu har jeg spillet sådan 5 kampe med, hvad hedder det, med solo... Arh, jeg kan ikke ramme lige nu. Det ramte mig godt i den første gang, jeg spiller. Han har købt den nye, hvad hedder det, den som der. Bare den der først. Hvor? Det er godt. Why are you very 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 thinking? Let's do this. Jeg ser sådan nogle videoer med folk, der rescuer og sådan nogle hjemmeløse hunde, ikke? Simpel. Eller hunde, der går til skade i forskellige steder og nogle ting. Ja, jeg har set nogle af dem. Det er rimelig fedt, så mange hunde, de er sådan meget bange i starten, ikke? Ja. Hvor de så efter, at man lige sådan har fået de lige kølet ned, og man lige får sådan en kæle for dem, så er de sådan meget, så tænker de sådan meget, at de gerne... Hunden er meget nemmere sådan at få som nærmest sådan sige bare sådan, hey. Så er de meget trustworthy. Hunde, ja, nemlig. Man skal ikke vise dem særlig meget. Men har du, der er ikke nogen også, der åbner det her ned? Nej. Der var det her. Han hopper bare ned med det samme, tror jeg. Ja, for der er ikke nogen her. Det er ikke, hvad jeg gør. Nej, jeg prøver bare at gøre her. Og han dræbte mig, og jeg dræbte ham. Han venter jo mig, okay. Fuck, hvordan ramte, hvordan... Jeg har aldrig, jeg tror, jeg lige har set, hvor de dræbte hinanden. Ja, jeg fik en elimination. Hans ven var en kugle. Så Wolfman. Jeg skulle lige sige, hvor var du henne, Martin, men... What? Der er en jeg ved ikke, jeg ved ikke, hvad jeg gjorde der, altså. Jeg ved ikke, hvorfor jeg gjorde det der. Jeg døde hvad først. Hvorfor jeg? Hvad lavede jeg? Jeg tror, jeg tænker meget langsomt i dag. Jeg har ikke så langsomt. Meget. Jeg tænker meget, meget hurtigt. Jeg er ligesom Albert Einstein. Tønde kraft, der er det shit, der er det med. Og monster. Frankensteins monster, det var Albert Einstein, der lavede det. Ikke? Men. Hvad? Frankensteins monster, det var Albert Einstein, der lavede den, ikke? Jo. Baseret på en virkelig historie. Ja. Albert Einstein. Som jeg kalder ham. Jeg er klar til at være 100% inden, og så venter når... Jeg er træt for dig. Vi skal mindst have... Jo, vi skal mindst have 1-1, fordi vi har ikke haft... Jeg har godt nok vundet, vi ikke har vundet en kamp. Jeg kan give dig... Vi har vundet en kamp sammen med Christian, men hvad hedder det? Men det kan... Det har vi ikke... Den var ikke optaget, jo. Jeg kan give dig 60%. Okay. Fordi jeg er træt. Jeg er 60%. Giv mig 100%, og så er det det sidste kamp. Nej, jeg er ikke for 5 timer. Jeg har fået 3 timer. Hvad er det? Det jeg stod på klokken sidst, der var klokken 20. Klokken? Hvad? Det jeg stod på klokken sidst, der var klokken 20. Jeg står klokken 10. Hvad fanden laver du? Jeg vil gerne op, så jeg faktisk kan være lidt søvn i aften, så jeg ikke prøver at gøre det igen. Hvad er du? Jeg tænkte på at holde en døgner, men så tænkte jeg, jeg var for træt til at holde en døgner. Det ved jeg ikke noget mere. Fint ud af. Er der ovenpå bunden? Nej. Jeg ved ikke, hvad der er. Den gik længere ned, tror jeg. Hey, nå! Ikke dø. Det hjælper dig ikke. Okay. Han skudt efter mig, og så flygter. Gud, hvad er det der? Jeg har begge to! Alle begge to har så lidt liv tilbage, at de vil dø.
Hold da mig. Ja, den var det bare, hvordan kan det være, at den ene han mistede næsten af sit liv, og så gik den anden ud, og så... Ja, de skal kun rammes en gang begge to. Det er bare op igen. What? Hvad er det der for et fucking shit? Åh, oh, jeg orker ikke. Det var sgu for en søvn, hvis det var. Ja, undskyld. Ja, jeg prøver at lave om, men der er noget. Så dumt. Bare gør lidt som mig. Gør julen mere cool. I morgen så kommer den nye sjovne ud. Jeg glæder mig. Men vi helst skal sikkert arbejde i morgen. Fint nok, fordi så får jeg penge, mand. Gør ligesom mig. Gør julen mere cool. Jeg vil have gang i den, sang i den, mere ramachan og tobak i den. Fordi det er jul. Gør ligesom mig. Gør julen mere cool. Men fuck de der nye skins der. Er det ikke de der baseball, basketball eller faktisk der? Eller fodbold eller? Nej, lad os prøve den i Fettelfields. Jeg vil have gang i den, sang i den, mere rave genre, du bang i den. Mange af os se på, fordi det er jul. Gør ligesom mig. Gør julen mere cool. Jeg vil have regn, nej. Mere rave genre, du bang i den. Og så kunne man gøre så meget nye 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 nye. Jeg er lidt så meget, kan jeg jo det med jer. En del af lander ved det større hus. Jamen, to lander i større hus. Ja, ja. Løb lige forbi en. Det ved jeg havde ikke noget våben. Der er et våben her. Der er våbenet. Og der er skud nede der. Skal vi gå ind og dræbe mig, eller hvad? Jeg kan lige holde ind i den, og så finder jeg den ting, der er. Den kiste, der ligger der. Hvis jeg kan. Jeg fandt nogle skud i det mindste. Jeg fandt det. Jeg fandt en PMP, PM50 eller hvad fuck det hedder. Hvor er han, mand? Lidt overalt. Der er nogle over der, mand. Der er mange over der. Der kommer flere. Jeg løber op. Jeg kan flere. De kommer, ja. Der var nogen her ved Redborn. Der er også nogen lige herinde. Der er nogen i den der ting der, ja. Fuck. Han kommer. Jeg ved det godt. Lad nu være med at snakke. Jeg kan ikke ramme. Jeg ved ikke godt, hvor han var henne, var den, okay? Ja, men det er call-out, så lad mig sige noget mod det. Nej, jeg ved godt. Det er fint nok, men jeg vil bare lige have tid til at koncentrere mig. Jeg kan ikke sigte den, når man får videre, hvor han er henne. Det er jo med. Jeg var bare næste gang. Så jeg ved godt, jeg kan godt se ham, men du kan godt se, at jeg kiggede hen mod ham. Jo, man, lad nu bare med mig sige det næste gang. Jeg kunne ikke, ja. Jeg var træt. Hva? Vær træt. Jeg er mere træt. Nej, vær træt. Vær træt. Ja, fordi så siger du ikke noget. Så bliver jeg bare sur. Det kan vi jo ikke have. I don't... You wouldn't like me when I'm angry. Hvor er det, hvornår har jeg sørget at slå nogen sidst med det her skin her? Hvor er sæsonen, altså?
Du bestemmer. Hva? Hvad lander vi henne? Nå. Åh, jeg ved ikke. Lad bare ned under os nu, fordi jeg kommer til at hoppe ud. Oh my god. Jeg kommer til at trykke tilbage. Oh my fucking god. Er den så galt, Mikkel? Ja. Yeah. Så kan vi miste at lande hen til at have med den barrierelåen. Lad mig spille mig. Så mister jeg laden der, hvor jeg har lavet den. Okay. Jeg gider ikke. Jeg gider heller ikke. Der er nogen her. Der er nogen her. Så er de nære lander. Jeg skader ham der for én. Godt ramt, ikke? Det blev ikke der sgu. Følg efter ham. Kom on hot. Om en lifeguard pursuit. Om en hot. Se. Med lifeguard pursuit. Hold this traitor. Han leger mig bare. Rammer ikke. Skræft ham. Har jeg ikke noget at bygge med? Hør du ikke, hvad jeg dræber ham? Det er ikke, de er jo ikke sammen. Kom her, klar. Nej. Jeg har ikke noget liv, og jeg har ikke nogen fucking ting. Kom her, der er en længere hen. Hvad er det? Jeg har balloner. Jeg har ikke noget materiale. Han er lige foran os. Jeg er sammen. Han er lort. Der er ikke mere. Der er flere, der er flere. Det er ikke ham. Det er godt. Jeg fik ham bare. Han er tæt på mig. Kom han er bag huset, tror jeg. Han er bag huset. Lige om bag huset, ja. Det vil jeg sige. Sammen. Åh, jeg fik ham, jeg skærer ham ned. Jeg tager livet. Jeg lever op. Jeg er ikke på for livet, jeg er for livet. Der er længere hen, der er en længere hen også. Ja, jeg lever lige op, okay? Jeg dræber ham bare. Ja, som om. Hey, der er PMP, det er PMP, det er med 3 i den der, hvad hedder det, guld ting der, dem skal vi lige have. Vi skal lige have en færdig masse 3 bagefter. Halløj. Er det dig? Ja. What? Jeg står lige foran ham, så kommer der, så kommer der bare sådan, så kommer. Wow. Der var nogen på bakken. Ja, der er nogen på bakken mod W. Han hopper. De hopper 2. De kommer sgu. Yep. Jeg ved ikke, hvorfor de ikke skulle komme, men de kommer. De er her allerede. De er oppe, på IKEA-huset. Jeg kan ikke se dem. De kommer. Jeg kommer, jeg kommer, så det kan. Åh, oh, det ved jeg ikke engang. Men han næste. Mod W. Han er bag ved os. Er det? Nej, han er ovenpå. Han er ovenpå. Han er inde i huset. Han er. Han er ovenpå. Der er to! Jeg er på den der liv. Spæg mig bare. Spæg mig herovre. Den ene er død. Jeg fik dem. Der er flere, eller hvad? Nej, det er mig. Fuck, jeg troede, at du sagde, at jeg fik dem, men jeg hørte ikke, du sagde, at jeg fik dem. Okay. Hvad fanden laver jeg? Vi skal være det masse træ, man kan købe, hvad hedder det? Man kan købe en guldting, der han nu kan ikke huske. Hvad hedder det? BMG. Hvad er 50 BMG? Det er jo det, Christian kalder dem. Jeg ved ikke, om det hedder. Kalder dem bare det samme. Fint. Vi kalder alle BMG50's. BMG50's. Det gik ikke snak. Nå. Må jeg gå hen? Det gik godt, det der. Jeg har noget 3. Det gør det. Jeg har 6 kills. Kun 3. Altså, når man siger, at jeg aldrig kan ramme sniperen, altså. Han stod stille. Alle kan ramme, når man stod stille. Nej, jeg kan ikke. Skal jeg samle en masse materiale, Martin? Hvad? Skal jeg samle en masse materiale? Hvor mange var det? Det kan jeg ikke huske. Den her, der er fordi jeg har mit. Jeg har 500 træning. Ja, så er det nok. Det er 330. Så er det 350, hedder det. Hvad laver du, hvorfor går så langt? Jeg tager bare nogen, lad os samle noget mere, fordi jeg er sikker på, at jeg har noget bagefter. Det er 375.
Jeg er sikker på, jeg har nok. Jeg er blevet bedre til at ramme den her. Jeg ramte den der i quickshot her den anden dag. Quickscope, ja. Jeg er ikke engang navnet på dem. Dårlig. Fuck, du havde en sniper. Skal du have den anden, eller hvad? Ikke, jeg ramte ikke. Quickshot denne gang, jeg ramte ikke sidste gang. Har du nogle æreskud? Lad os bare blive med loot. Her, mate, her, jeg har noget. Jeg har 20. Jeg har noget her til dig. Nå, okay, jeg har noget her til dig. Hvad har du? Blå. Skal. Der er noget bare, der er noget oppe på loftet. Ja, what? Der er ikke noget oppe på loftet. Årh, det er ved siden af, og du har lige åbnet den op. Jeg skal ikke bruge, lad os se. Men jeg har. Nå, hvad hedder det her? Dig. Nej, jeg går lidt ind. Jeg går ind til factoryen. Er den, når der ikke mere er den? Jeg ved, jeg går derind. Men der er stadig blevet lootet her. Nej, men jeg gider ikke loot med. Men. Okay. Men. Der er en land her. Jeg kommer. Jeg mener, det er dig, jeg har hørt, men det tror jeg ikke. Det er ikke sagt, hvor meget jeg har hørt. Nej, jeg tror ikke. Jeg tror, jeg har hørt det om bag mig. Jeg tror, det var mig, fordi jeg bare... Jeg tror ikke. Jeg skal ikke sige nogen. Det kan godt være dig, jeg har hørt, men jeg er ikke sikker. Der var i hvert fald noget ved live. Det kunne sagtens have været nogen, der ville lande der. Der har allerede været... Og der er rift her. Så er det ikke det, jeg bare... Nej. Okay. Tar du riften? Ja, jeg tager rift. Men der er også to rifter, så det er lige meget. Jeg går ind til IKEA-huset. Og ja. Nå, det er der IKEA-huset her. Jeg har en masse shotgun skud og en masse sniper skud, men ikke nogen fucking æres. Hey, man kan også, hvad hedder det, få, hvad hedder det, der er sådan, ja, der er sådan en ting hernede også. Sådan en af de her maskiner. Oh, ja. Der er en lille shotgun. Jeg kan ikke bruge en lille shotgun, jeg har en blå shotgun. Nu kan du få liv. Jeg har også en blå shotgun. Der er folk derovre mod E, SE. Vi er stadig inde i den. Og vi er stadig ude af den med, ikke? Ud fra den, ja. Ej, jeg kommer til at blive ramt inde i den. Ja. Fint nok. Der er folk mod E, altså, husk det. Det er lige der. Det er lige foran, mand, dermed. Hvor? Jeg har ikke set den. Det er mod E, ja! Ja, det er E. Hvorhen er det? Undskyld, hvor er det så i gang, altså? E, hvor det går der? Er du foran den? Ja, det er derinde. What, det var en. Folk, mand. Det er jo sådan, du ser sådan en løs tømme. Har du stadig æreskud? Ja, det er lidt smule. Jeg har kun 76. Det var ikke meget. Jeg skal også have nogle selv. Hvad så? Du bør ikke nogen. Jeg er meget af der står her. Around here. Okay, jeg føler stadig ikke rigtig som om jeg er inde i game her, fordi jeg føler ikke, jeg plejer altså rigtig godt, jeg plejer altså rigtig godt med, hvor der folk er henne. Jeg føler mig rigtig godt inde i game lige nu. Jeg føler mig ikke så træt lige nu. Det er godt, når jeg går over mod SA. Jeg går op på bjerget der mod SA, og så flyver jeg over til flyver til cirklen, da den går på grøn ind. Hvor loften? De flyver ned. Og så ham der. Det var for, altså det var ikke for sjov, men det var mere. Var det for sjov? Det ham der. Uha. Var det for sjov? Ah! Det er ikke noget for sjov her, det ved vores godt. Der er også en ting her. Der er en lille burst, hvis du har råd til den. Jeg ved ikke, der så ingen op, den kom. Hvor meget? 300? Nej, ja. 300 har jeg. Skal du snyde over den måde? Yep. Jeg har faktisk ikke så meget træ. Jeg kan godt bruge noget mere. Samle træ. Vi kan ikke, du flygter her. Flygter ikke, jeg går bare. Ja. For helvede. Kan du byde? Jeg ser ikke, hvornår der er folk i en tiltager. Der er folk her mod SE. Der er lige folk lige mod os, lige mod W her. Okay.
Det var lige vandet, det var kaldt. Der var vores liv, han er næsten, han er meget lidt liv tilbage. Han er meget lidt lidt nu, ikke, men han har lidt. Meget lidt, jeg vil ikke kalde det, men han har lidt. Der er en guld ting, der er der. Har du allerede en, eller hvad? Nej. Nå, hvad? Jeg har en lille. Der var en længere tilbage også, jeg også. SW eller SA? Ja, han var på sådan en højeste bak der, der er en måde. Nå, det er langt. Vi kan altså flyve tilbage. Den er godt nok på vej ind, det har du også der i. Nej, ikke rigtig, men lidt meget. Jeg kan se dem. Der er en måde. Jeg ser. Jeg flyver derhen. Jeg flyver hen også. Jeg flyver op på marken først. Ja, det er ikke en dårlig idé. Så lige vente til det dumt hinanden. Eller skal bare gå ned og få flere kills. Så vi kan få begge kills. Åh, jeg lægger. Jeg lader længere væk, så skyder jeg alt. Ja, de flygter. Ja, de gør. Jeg fik ham. Jeg er død. Alle er død. Det ved jeg ikke, om alle er død. Jeg ved bare, han er død. Og der er en skyder på sig. Hvor? Mod S, tror jeg. Nej, op mod SW. Op på bak. Ja. Ikke ramme. Bare stå. Så har stå mellem træer og bag træerne. Ja. Ja. Jeg bygger bare op, og så flyver jeg over mod højre. Jeg bygger lige. Men der er noget. Jeg bygger lige sådan lidt grædigt foran mig, så den ikke kan bruge fremad. Jeg går ved til Tavos. Jeg er også inde i den nu. Ja, jeg går lige ud af at bygge det før, så den ikke kunne se det efter din trap. Sorry. Hvor mange kills har du nu? Du har sikkert flere. 5. Jeg er 7. Så jeg kan få 1 mere, men jeg skal få 2 mere. Der er folk ind her med Jump Tower. 2 personer. Ovenpå. 2 teams måske. Ja, 2 teams, ja. Fuck, jeg ramte ikke. Jo. Fuck, han er god til at bygge ham der. Fuck, jeg flygter. Lige nu. Jeg tror, han er efter mig. Kom her. Ja, han går. Hvad? Fuck, der falder en. Jeg dræber. Han dræber mig. Hiv. Der kommer der. Kom her, jeg dræber. Han er god til at bygge ham der. Jeg fik ham. Kom ind. Der er en af skud efter os. Ja, det er meget. Ah, oh, fuck, der er den der. Vær stille! Må jeg blow? Jeg har ikke noget. Lige må have haft det. Jeg har liv. Ja, det kan jeg bare lede, så. Fuck. Jeg leder alt min shit. Okay, jeg vil sende ind. Ja. Der er små blue lige der. Hvad er det? Det står lige foran dig. Sagde du små blue? Nej, det er den ene. Jeg havde. Nå. Der er små blue. Små blå. Hvad laver du? Gå væk! What? Min blev ikke ødelagt. Så blev det her. Der er en AK der, hvad skal man have? Den skal meget fucker herinde af ham. Hvor dræbte ham der mand der? Heller en. Der er ikke en skid her. Det skal vi ikke have lige overlevet. Ja, det var godt du lavede. Jeg går heroppe mod, så jeg har gjort lidt hardground. Det var en, vi blev skudt efter med en sniper eller derfra. Ja. Hvorfor, det ved jeg ikke. Åh, var... jeg skudt efter mig! Jeg falder ned. Ja, op mod S, ja. Men jeg måske op på bar, måske op på tingen, men jeg ikke. Det går op til dig. Nej, jeg du ser ham. Ned. Så... Jeg gik ikke ned. Er han op på den der firkant, der her? Det igen. Jeg ved hvor han er. Han er oppe på Trump Tower, hen på sådan, hvad hedder det, tager sådan. Fuck. Var det han der bygget der? Ja. Den bag der, et eller andet sted. Jeg skal gå hen til ham. Det kan vi godt bygge op af. Ja,
hvis han ødelægger det, så må jeg bare flyve i år. Han er inde i huset. Min. Hvad er det der gør det der? Det er mig der gør det, ja. Og det skulle måske have sagt. Ja, det er jeg bange for at gå ind. Han er her et eller andet sted. Han er lige, jeg ved hvor han er. Han er herinde, tror jeg. Ja, det er han, han er lige her. Prøv at hjælp. Kommer. Fuck, jeg falder ned, jeg falder ned. Jeg fuck, jeg lort. Jeg løber og følger efter dig. Han er... Nej, hvor er han henne? Han er længere op. Han er helt op. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Fuck, hvor er han der om? Jeg har næsten ikke, jeg har ikke noget skjold tilbage. Jeg kan høre, om reload eller andet sted. Han er en af de her ting, de her nede under. Nå, så ved jeg godt. Okay. Han er gået. Nej, den er for snart på vej ind. Så lad os komme ind. Lad os komme ind i stedet, hvor? Ja, jeg er på vej. Jeg bygger op. Jeg kan se folk sådan, det er et team, der kæmper om SWR. Jeg tager øje med, men du ikke ser ham på spil. Han er oppe mod højre. Han er lige, han er her foran mig. Altså, jeg ser ham. Jeg har set ham. Jeg bliver ham. Jeg bliver om bagved ham. Jeg kan bygge over ham. Fuck, han er lige foran mig. Det er mig, der laver dem der. Det er mig, der skyder dem afsted. Ja, ja. Han er død. Åh, oh, kom op. Jeg bygger op. Ja. Det er fint, jeg kan komme ind. Der er nogle skyder herinde for, hvad hedder det? SW? Ja, SW, ja. Lad os komme ned og bade, jeg kan bruge... Der er en lige hernede også, der er lige hernede ved W. Der er en hernede ved W også. Jeg skal bare ind og... Jeg skyder ham. Oh, fuck, jeg var til at ramme ham. Jeg ramte ham ikke. Jeg flyver ned til ham. Jeg skal bruge normalt liv, mand. Det er fint nok, jeg har godt. Jeg kan se ind i huset, det lille hus. Det her lige her, jeg er foran, eller hvad? Yep. Det er ødelagt, du mener. Han er der! Åh, oh, fuck, jeg dør. Han spørger mig ind. Det er fint. Han er inde i det der, han lige der inde bagved her. Han har ikke så meget liv tilbage. Du dræbte ham, ikke? Fuck. Der er kun 3 tilbage! Det sidste team, nej. Det er team! Woohoo! Jeg skulle have været til live der, hvis jeg bare havde dræbt ham. Shut up! Ja, undskyld. Han kan ikke komme. Den her. Jeg dræbte ham, og så døde jeg. Han døde ikke. Ja, what? Jeg knockede ham ned, det så jeg sgu lige. Nå, okay. Det kan være, man bliver ledet op, hvis man vinder. Det kan godt være. Nå, fuck, det var tæt på! Vi vidste bare, at vi ikke havde mistet meget liv til ham den ene der. Eller du ikke havde mistet meget liv, hvad hedder det? Hvis jeg ikke havde mistet liv til fucking Storm, så havde vi vundet. Men jeg troede, du var på vej op, før du ramte Storm ramte dig. Faldt du ned igen, eller hvad? Ja, jeg kunne ikke ramme herop, fordi den ene bygning stod i vejen, og så skete alt muligt. Det var ikke godt nok, der tænkte, det var min bygning, så jeg kunne nok godt have bare... Hvad hedder det? Ættede den, og så bygget videre.